Efter 2. verdenskrig ligger verden i ruiner. FN bliver grundlagt som en del af genopbygningen i oktober 1945. Det overordnede formål er at hindre krig og nye folkemord via samarbejde og forståelse mellem alverdens lande. FN's menneskerettighedserklæring lægger vægt på beskyttelse mod ureguleret overvågning og andre krænkelser af privatlivets fred. Ingen må være genstand for vilkårlig indblanding i private forhold, familie, hjem eller korrespondance. Ej heller for angreb på ære og omdømme. Enhver har ret til lovens beskyttelse mod sådan indblanding eller angreb. I 1953 præciserer den nye danske grundlov i samme ånd, at ingen må krænke post-, telegraf- og telefonhemmeligheden uden retskendelse, så længe der ikke anses at foreligge en særegen undtagelse. Efterkrigstiden præges også af spændingerne mellem NATO og Warszawapagtlandene. Hemmelig overvågning, spionage og registrering af politiske holdninger trives i de mistænksomme politiske klima. Politisk sikkerhedspoliti som østtyske Stasi og rumænske Securitate holder øje med vestligt orienterede dissidenter i øst. I vest er det venstrefløjen, som bekymrer myndighederne. Medlemmer af kommunistiske og socialistiske partier bliver registreret. Det samme gælder militærnægtere og erklærede pacifister. Jeg ved med sikkerhed, at jeg selv blev aflyttet af efterretningstjenesten. En gang jeg snakkede med en kommunistisk forlægger, som jeg lavede noget ombrydningsarbejde for, blev vores telefonsamtale afbrudt, og jeg kom ind midt i en samtale, min tante førte med min kusine. Min tantes mand var Ole Wivel, som på det tidspunkt var meget engageret i Russell-tribunalet, som handlede om den amerikanske krig i Vietnam, og hans telefon blev selvfølgelig også aflyttet. Og på en eller anden måde har kludermiklerne altså kommet til at forbinde de der to ledninger med hinanden. Militæret er i konstant højt beredskab. Kampvogne, tropper og atomraketter står klar på begge sider af jerntæppet. Hvis en 3. verdenskrig bryder ud, er hele verdens eksistens i fare. I 1962, om efteråret i oktober måned, der begyndte Cuba-krisen. Jeg var dengang forlovet, og vi blev alle sammen meget berørt af det, vi så i fjernsynet. Vi var klar over, at hvis det her det gik galt, så havde vi 3. verdenskrig. Og al orlov blev inddraget, og da der var gået et par dage, begyndte man at tage skarp ammunition ombord. Det vil sige, at vi tog øvelsestorpedoerne og smed dem ind på kajen, og så fik vi torpedoer ombord med rigtige sprængladninger. Og der gik det nok op for mange af os, at det her det var faktisk alvor. Og det kan så anledning til, at dem af os, der havde mulighed for det, vi tog nogle samtaler med vores pårørende, og jeg kan huske, at jeg havde en alvorlig samtale med min forlovede om vores muligvis manglende fremtidsudsigter sammen der. På grund af den alvorlige sikkerhedssituation intensiverer den danske militære efterretningstjeneste sin overvågning af udenlands telegramtrafik til og fra landet. I første omgang rettes søgelyset mod Sovjetunionen og de kommunistiske satellitstater. I midten af 60'erne opretter man en aflytningscentral. Det sker i kælderen i Kejsergade ved Gråbrødre Torv i det indre København. Via en kabelforbindelse til hovedtelegrafstationen i Købmagergade kan Forsvarets centralradio tappe telex-kommunikationen mellem medlemsstaterne af Warszawapagten og deres ambassader her i København. Den 22. oktober 1969 afslører spionvirksomheden af studerende ved Københavns Universitet. Overvågningscentralen er anbragt under Østasiatisk Institut, der ligger i Kejsergade. Og de mystiske personer, som til stadighed bliver set omkring kælderen, vækker de studerendes mistanke. Hver eneste dag gik nogle folk igennem gården ned i kælderen og hjem igen. Og det havde de så observeret mere og mere intenst igennem længere tid, altså næsten et år. Og Lasse Ellegaard på Information tøvede med at skrive historien. Jeg tog ham med herop, og jeg snakkede med mine kilder til historien heroppe. Og han sagde, at det er en meget farlig historie, for det kunne det godt være. Og da jeg havde ventet et stykke tid på, at han ligesom skulle samle mod til sig, så sagde jeg, nu skriver jeg den så i mit eget blad, Studenterbladet. Så gik jeg så
med det trykte eksemplar op til Lasse Ellegaard, sådan at han i Information kunne skrive den som en citathistorie, så risikerer han ikke selv noget. Så han skrev, det kom så i onsdagsavisen, så vil jeg husker, at Studenterbladet vil på fredag have en artikel, hvor der står, hvad foregår der under kælderen i Kejsergade. Og da den artikel kom onsdag morgen i Information, så brød jo helvede løs. Kejsergade bliver en pinlig sag for regeringen og det danske forsvar. Medierne rapporterer om lyssky aktiviteter. Der udbryder uroligheder i gaderne omkring Gråbrødre Torv. Pludselig så kom en større politistyrke til stede og ville fjerne vores blokade her foran Kejsergade. Jeg gik hen til den ledende politimand og sagde, at vi havde en aftale med Mogens Fogh om, at der ikke skulle være politi til stede, og vi ville egentlig gerne, at han trak politiet tilbage igen. Han svarede mig, det var han der ligeglad med. Så bad jeg politimanden om at forholde sig passivt, indtil han selv kunne tale med rektor Mogens Fogh, som var på vej herind. Så vendte den lille politimand sig om og sagde til de andre politifolk, arrester den mand. Og så blev jeg grebet og kastet ind i den store vogn, der var, kassevogn, der var der. Jørgen Dragsdahl, som også var student, blev meget vred og gal og begyndte at råbe op om politistat, hvorefter han også blev arresteret. Og så trak de kniplerne og fjernede kæden. Og mens vi lå derinde i vognen, så kunne vi høre, at en bil kørte ud. En mystisk Opel Rekord med falske nummerplader forlader Kejsergade i høj fart. Mændene bærer forskellige papirer op fra kælderen og lægger det ind i bilen. Og efter et stykke tid går de ind i bilen og speeder voldsomt op herinde i gården for at få folk til at gå til side. Og på vej ud gennem porten kører de først ind i et par demonstranter, og sidenhen ind i en betjent, som, så vidt jeg husker, faktisk bliver ramt så kraftigt, så han falder. Og så drejer de ned gennem gaden og forsvinder med bilen. Det politiske og juridiske efterspil bliver langvarigt. Nogle uger efter afsløringen bliver de venstreorienterede tidsskrifter, Politisk Revy og Vietnam Solidaritet beslaglagt på grund af nogle artikler om Kejsergade og den tophemmelige Forsvarets Centralradio. Flere journalister, som har skrevet om sagen, bliver idømt bøder for landsskadelig virksomhed. På Christiansborg bliver den siddende VKR-regering anklaget for brud på grundlovens bestemmelser vedrørende post-, telegram- og telefonhemmeligheden. Den kommende leder af Socialistisk Folkeparti, Gert Petersen, fører ordet for oppositionen. Hvis forsvarsministeren ikke herfra kan svare ganske klart og kategorisk nej til spørgsmålet om, hvorvidt grundloven er blevet krænket ved stationens virksomhed i Kejsergade, så er der mere råddent i Danmarks rige, end selv Hamlet drømte om. På dette svarer den ansvarlige konservative forsvarsminister Erik Ninn-Hansen. Det er rigtigt, at hr. Gert Petersen ikke behøver at gentage sit spørgsmål, for det bliver alligevel ikke besvaret. Spørgsmålet er stadig ubesvaret. Spioncentralen i Kejsergade er endnu i vore dage omgivet af en anspændt tavshed. Vil vi nogensinde få at vide, om det, der foregik i universitetets kælder, krænkede danske frihedsrettigheder? Eller forbliver spørgsmålet ubesvaret, tabt i fortielsens tåger?